Ha' det godt. Ses. Yes. Der er mange forfattere, der beklager så meget over, hvor forfærdeligt hårdt det er at være forfatter, og hvor ensom man er, osv. osv. Det synes jeg altså ikke. Jeg elsker at være forfatter. Jeg elsker at sidde 6-7 timer hver dag og skrive. En almindelig arbejdsdag begynder for mig ved, at jeg står op ved 7-tiden og cykler min søn i vuggestue ved 8-tiden og er så på universitetsbiblioteket, hvor jeg arbejder cirka 7 timer hver dag fra klokken 8:30 til 4:30. Jeg kan godt lide den her faste ramme ved, at man tager et sted væk fra hjemmet og sidder der et fast antal timer hver dag. Når jeg har brug for at rense tankerne og ligesom nulstille mig selv, så foretrækker jeg at gå ture. Jeg går og går og går. Og det er ikke fordi, jeg tænker over det, jeg skriver der. Det gør jeg ikke. Det er snarere meningen, at jeg ikke skal tænke på det. Når jeg er ude at gå, så tænker jeg bare på det, jeg ser og nyder os. Og bare det at gå, det nulstiller ligesom hjernen, sådan at jeg er mere frisk, når jeg kommer tilbage. Det skriver jeg bare den næste dag. Hvis man er i gang med et eller andet krævende projekt, så går det til tider lidt ud over ens omgivelser og ens familie. Men ikke i højere grad end et hvilket som helst krævende job. Altså, der kan være mange jobs, der er langt mere krævende. Og jeg synes på alle måder, jeg er dybt privilegeret over at få lov til at være forfatter og beskæftige mig med det, jeg holder allermest af.